Sí.
Så løb vi på bane 3, og det er opgøret mellem Lennie Stoffersen og Tobias Lund. De spiller mod Michael Stilling og Andreas Hansen, altså på bane 3.
nu er vi klar til kamp om tredjepladsen i Herrenes Division 200. Og det er altså opgøret mellem Jesper Dyring og Jørgen Søgaard. De spiller mod Svumiel Gubkenjak from Greater With Love og Allan Holbro Nielsen. Og det er på Skagen Fiskrestaurantbanen, bane 1, kampen om tredjepladsen. Det betyder også, at vi på næste ledige bane skal have afviklet den sidste placeringskamp i 200-rækken. Og det er så opgøret mellem Mike Friis og Magnus Stack, der spiller både Kasper Kent og Mathias Tang, og det bliver så den næste ledige bane. Og derefter så er det pigernes anden runde, vi tager ud på. Og en lille tidsmæssig orientering til pigerne. Vi har altså næste ledige bane, det er den sidste kamp i Herrenes 200, og så er det anden runde hos pigerne. Og der bliver første kamp. Det bliver opgøret mellem Anne Gelardi og Julie Trax, der spiller mod Tina Hylleberg og Anne Møller. Det er altså kamp 2 fra nu af. Og kamp 3 fra nu af, det er Nette Andersen og Sande Spanner mod Pernille Tolfrup og Janette Ørvad. Altså en herrekamp, næste kamp, og så kom de to nævnte denne kamp. Og det betyder altså, at I ikke kan regne med tiden. Vi er en god bid foran, Pernille.